Velkommen til Christiania TV. Jeg sidder her ved en lille mindeplads for Nova. Der var en sød hundehvalp, der mistede livet i går. Hun var kun 10 måneder og begik den fejl, at hun var på det forkerte sted, det forkerte tidspunkt. Der var nogle uroer, der havde klædt sig ud som nogle søde turister, nogle backpacker, der så kom herind og hernede ved søen foretog en ret voldelig anholdelse. Faktisk har vi fået at vide fra øjenvidner, at en af mændene han lå i strips, og alligevel blev han slået med en knibbel 10 gange her på panden. Et barn på 6 år har siddet herovre ved søbredden sammen med sin far og farmor og fået læst historier. Og da de så ser de her backpackere gå amok på de her 2 mennesker, kommer de løbende over for at hjælpe til. Men farmoren får så at vide, at hun er en dum kælling, og hun skal holde sin kæft, hvis hun ikke vil anholdes. Og der går det så op for dem, at det ikke er turister, men det er uroer i forklædning. Lidt efter kommer Nova så løbende, hvor en af betjentene han svarer, fjern den hund eller jeg skyder. Da hunden ikke helt forstod, hvad betjenten sagde, fik han en kugle i hovedet, der blev likvideret. Og barnet sagde efterfølgende, at hunden jo på ingen måde kunne nå at flygte, da det kun lige blev sagt, og så fik han den første kugle i hovedet. Og Nova fik 3 kugler i hovedet og var død allerede ved første skud. Så man så undre sig over, hvad uroerne får ud af at likvidere en hundehvalp, der ikke engang er 10 måneder. Og Nova var ikke nogen kamphund. Det var et glad gadekryds ud for Christiania, som var elsket af mange.